Hej og velkommen til denne uges video. Denne video handler om danske seriemordere. Vil du gerne bestemme, hvad næste video skal handle om, så skriv en kommentar. Så kan det være, at det er dig, der bliver valgt. Nummer 5. På femtepladsen over de mest uhyggelige danske seriemordere finder vi Dagmar Overby. Dagmar begik sit første mord i 1916 i hendes lille lejlighed på Nørrebro. Dagmar var kommet i kontakt med en kvinde, som havde fået et barn, hun ikke selv kunne passe på. Barnets mor havde skrevet en avisannonce, hvor hun ønskede, at nogen adopterede hendes barn, hvorimod at de så ville få nogle penge for dette. Dagmar tog imod pengene og lovede, at hun ville passe godt på barnet. Men da barnets mor havde afleveret sit barn, så valgte Dagmar derimod at kvæle barnet. Herefter kastede Dagmar barnet i toilettet på assistenskirkegården på Nørrebro. Det var desværre ikke det sidste barn, Dagmar slog ihjel. Dagmar kontaktede flere kvinder, som ville have deres barn bortadopteret. Dagmar lovede at passe godt på børnene, så længe hun fik penge for sine handlinger. Desværre så holdte Dagmar ikke sit ord. Så snart mødrene var gået, så brændte Dagmar børnene ihjel i hendes kakkelovn i hendes stue. Heldigvis så blev Dagmar opdaget. En kvinde havde fortrudt, at hun havde afleveret sit barn hos Dagmar. Hun kom derfor tilbage og bankede på døren til Dagmars lejlighed. Kvinden bad om at få sit barn tilbage, men Dagmar gad ikke at høre tale om det og smækkede døren i. Barnets mor kontaktede derfor politiet og bad dem om at hjælpe hende med at få sit barn tilbage. Politiet opdagede, at Dagmar havde brændt barnet, da de fandt barnets knogler i Dagmars kakkelovn. Dagmar indrømmede i retten, at hun havde slået 16 børn ihjel. Dagmar blev idømt livstidsfængsel, som hun afsonede i Vestre Fængsel. Dagmar døde i 1929 i en alder af 42 år. Nummer 4. På fjerdepladsen finder vi Marcel Hansen, også kendt som Ammermanden. Ammermanden arbejdede som flyttemand for 3x34, og så var han fodboldtræner i fodboldklubben AB Tårnby. Ammermanden begik sit første mord i 1987. Han havde igennem sit arbejde hjulpet en ældre dame med at flytte. Et par dage efter brød Ammermanden ind i kvindens hus og kvalte hende ihjel. Herefter forsøgte han at brænde hendes hus ned, dog uden held. 3 år senere begik Ammermanden sit næste mord. Den 40-årige skolelærer Lene Rasmussen var taget ud i skoven på Vestamager for at kigge efter fugle. Men da hun ikke kom hjem om aftenen, så ringede hendes mand til politiet. Politiet ledte med hunde og helikopter efter Lene i skoven. Da de fandt hendes lig, kunne de konkludere, at hun både var blevet voldtaget og kvalt ihjel. Efter dette mord havde Ammermanden fået smag for at voldtage. Efterfølgende blev Ammermanden tiltalt for 7 yderligere voldtægter. En af de mest uhyggelige foregik i denne villa på Amager. Ammermanden voldtog 4 unge kvinder på samme tid. I år 2011 blev Ammermanden dømt. Han fik dommen fængsel på livstid, og han afsoner i dag stadig sin dom. Nummer 3. På tredjepladsen over de mest uhyggelige danske seriemordere finder vi Robert Hansen. Robert begik 37 mord, og selvom det er uhyggeligt nok i sig selv, så er det mest uhyggelige ved Robert faktisk måden, han begik mordene på. Robert boede i Alaska, hvor han havde et lille privat fly. Robert lokkede kvinder ombord på hans fly, hvorefter han fløj dem ud til Alaskas vildmark. Herefter troede Robert kvinderne med hans jagtgevær. Herefter beordrede Robert kvinderne, at de tog deres tøj af og begyndte at løbe. Herefter ville Robert jagte dem med hans gevær, som var et vildt bytte. På denne måde slog Robert 37 kvinder ihjel. Heldigvis lykkedes det for et af Roberts ofre at flygte med livet i behold. Herefter anmeldte hun Robert, som blev idømt livsvarigt i fængsel. Robert sad i fængsel, indtil han døde i år 2014. Nummer 2.
På andenpladsen over de mest uhyggelige danske seriemordere har vi Thor Næs Christiansen. Thor var født i Danmark af danske forældre, men flyttede som barn til Californien i USA. Som barn var Thor rigtig begavet, men han valgte at droppe ud af gymnasiet, og han fik senere et problem med stoffer og alkohol. Som voksen var Thors problemer med alkohol blevet rigtig stort. Han fortalte nogle af de venner, han drak med, at han havde fået en lyst til at slå et menneske ihjel og have sex med livet. I 1976 begik Thor hans første mord. Thor samlede en ung, kvindelig blaffer op i hans bil. Og med en pistol, han havde stjålet fra en ven, skød Thor kvinden i hovedet. Da kvinden var død, valgte Thor bagefter at have sex med livet. I årene efter begik Thor 5 yderlige mord med samme fremgangsmetode. En af Thors angreb gik dog galt. Han samlede en kvindelig blaffer op og skød hende i hovedet. Mirakuløst vist overlevede kvinden og formåede at flygte med livet i behold. Et år efter angrebet så selv samme kvinde Thor stå ved en bar i Hollywood. Kvinden ringede til politiet, som kom og anholdte Thor med det samme. Thor blev idømt livstidsfængsel på baggrund af mordene. Han skulle afsone sin straf i Folsom State Prison. Blot et år efter hans dom døde Thor i fængslet. Det skete, da en anden indsat stak ham ihjel. Nummer 1. Inden vi går videre til førstepladsen, vil jeg bede om at subscribe til min kanal, hvis I kan lide, hvad I har set. På førstepladsen har vi den danske seriemorder, Peter Lundin. Peter er født i Danmark, men flyttede som 9-årig til USA. I USA boede Peter med hans mor og hans far. Både Peter og hans far slog Peters mor. Det var meget voldsomt, og naboerne anmeldte det ofte til politiet. Da Peter var 19 år, ville hans mor klippe hans lange hår af. Dette blev Peter meget vred over, og han slog hans mor ihjel. Peter blev idømt 15 års fængsel i USA. Da Peter afsonede sin fængselsstraf i Amerika, optog TV2 en dokumentar om danskere i USA. Peter var med i denne dokumentar. Under sit interview havde Peter malet sig sort i halvdelen af sit ansigt for at symbolisere det onde. Psykologen Sten Levander tildelte Peter Lundin 39 point på PCLR-skalaen, som vurderer, hvor psykopatisk et menneske er. Skalaen går fra 0 til 40. Da Peter kom ud fra fængslet i USA, rejste han tilbage til Danmark. Peter flyttede ind med den danske kvinde Marianne Pedersen og hendes to sønner Dennis og Brian. I år 2000 slog Peter Lundin Marianne og hendes to børn ihjel. Børnene var 11 og 13 år gamle. Efter at Peter Lundin havde begået mordene, brugte han en økse og en vinkelsliber til at partere ligene. Han smed ligedelene ud med skraldet. Ligene blev aldrig fundet. I år 2001 blev Peter idømt livstidsfængsel. Peter sidder stadig den dag i fængsel. Tak fordi I så med. Hvis I kunne lide denne uges video, må I som sagt meget gerne like denne video, samt abonnere til min kanal. Husk også at skrive, hvad I vil se i næste uges video. Vi ses.